Jeg hedder Pernille Beford. Jeg er saxofonist, komponist, kapelmester. Og jeg har lige været i studiet med min septet, som hedder Radio Beford. Og det er min helt egen radiokanal, hvor jeg blander bolsjerne på en måde, som jeg som lytter også synes er interessant. Radio Beford har jeg jo kaldt den. Min egen radiokanal, hvor jeg skaber en masse musik, som jeg så får spillet af et hold rigtig skønne musikere, jeg har sammensat. Og jeg synes, det er enormt sjovt at arbejde med det her halvstore ensemble. Jeg holder virkelig af at skrive for de her fire blæser og altså at have den der store, den store lyd, det giver. Og det, at vi dobler også, ikke? Altså at jeg selv spiller tenor og sopran, og at jeg har Kasper med både alt sax og klarinet, og Ole med bassklarinet og tenor sax. Der er enormt mange farver på paletten. Som komponist, arrangør og arrangør, der er det ligesom det her ensemble, jeg rigtig godt kan lide at arbejde med, fordi der kan jeg virkelig arbejde med fagladen, ikke? Altså, jeg har ligesom det her lærred, og så kan jeg ligesom gå i gang, ikke? Jeg prøver at hente idéer alle mulige steder fra, og jeg synes efterhånden, som jeg har arbejdet en del år med at skrive musik, at jeg prøver at blive bedre og bedre til at blive ved med at være i proces med det, jeg er ved at skabe som nummer, så jeg ikke for hurtigt bliver tilfreds eller ligesom tænker, om det var det. Men jeg ligesom hele tiden prøver at stille lidt kritiske spørgsmål ind til det materiale, jeg arbejder med, og se, kan jeg vride lidt mere ud af det. Ikke? Man skal have den der åbenhed over for, hov, har du fat i spiren til et eller andet interessant her, eller har du ikke? Ikke? Altså den der fornemmelse af, hov, der er noget, der resonerer i mig, og på hvilken måde kan jeg arbejde videre med det? Det er sådan, altså man er i proces, man starter med at hive en tråd i garnnøgle, så begynder det at rulle, og man ved ikke på forhånd, hvor det ruller hen. Og det er jo en del af det, der er spændende. Det skal man også turde være åben over for, det der med, at man faktisk ikke har en smart plan for, at man skal fra A til B eller til C. Ja, man ved ikke, hvor man bliver ført hen, men man skal ligesom bare mærke, okay, hvor klinger det godt i mig? Hvor skal det her hen? Det er jo det sjove ved det. Jeg tænker, at de her numre repræsenterer meget fint den bredde, der er i vores, altså at det også er et rimelig mangfoldigt repertoire, vi har, fra det der sådan helt rolige ballader til noget, der er fuld knald og nogle steder noget meget stramt arrangeret, som så er sat op mod noget meget frit og åbent. Altså jeg kan også godt lide det der spil mellem det der. Og så har jeg en tiltro til, at publikum også vil finde det interessant eller blive nysgerrig. Og jeg har egentlig også en tiltro til, at der er ligesom en sound i det her ensemble, på grund af instrumentationen, besætningen, de instrumenter, som gør, at det godt kan rumme, at der er nogle forskellige udtryk i den her smeltedigel radio, Beford er. Ikke? Altså, der er jo mange inspirationer, hvorfra jeg ligesom henter ting ind også, synes jeg, og forsøger at lave mit eget blend af alle de her ting, som ligesom er min stemme i musikken.